Jeg er vokset op med åfiskeri, og i dag synes jeg, at det stadig kan være hyggeligt en gang imellem, men jeg render ikke så meget rundt ved lakseårene og havørredårene, det må jeg nok sige, men det bunder lidt i, at jeg synes udfordringen i at fange de store, den er. Det må gerne være lidt højere end at gå i åen, hvor de jo trækker op, så jeg kan godt lide at fange dem ude på kysten efterhånden, og derfor går jeg simpelthen bare for at udfordre mig selv mere ved kysten og i fjorden. Men det hænder jo, at jeg en gang imellem tager i åen alligevel. Og for nogle år siden, der drillede jeg lidt en fluefisker med, at Storå er lidt ligesom en put and take å i forhold til laks. Det mener jeg stadig, den er. Og han sagde, så tag dig afsted og bevis det. Og så fang du laks, og han blev nok mest irriteret over, at jeg sagde det, fordi at åen er selvbærende, men der er mange laks i den å der, og man kan tage derhen og være sådan. Hvis man kender lidt til laksefiskeri, nogenlunde sikker på at ramme en laks. Anyways, så jeg tog imod udfordringen, jeg tog afsted, og jeg tog en kvinde med, der ikke har fanget laks før, og ikke havde fisket efter laks før. Så det endte med, at hun fangede to, og jeg fangede fem. Efter tre på spinner, så ville jeg prøve at fiske med en OGP-silling på 25 gram i farven pattegrisen, altså den her lyserøde variant. Og jeg tror, inden for en 3-5 kast eller sådan noget, der huggede den. Jeg lod simpelthen til blinket ligge og rotere i en masse hvivler lige ved et høl. Og så kom den her flotte laks på 87 cm og huggede, og det var bare en fantastisk oplevelse. Sådan kan man være så heldig, og det sker ikke hver dag, at man fanger det antal laks i Storå, men det er en af de år, hvor det hyppigst kan ske. Og hvis man vil fange sin første laks, så er Storå begynderåen over dem alle, vil jeg sige. Så det er bare med at komme afsted. Det her, det er dagens femte laks. Og de andre har jeg fanget med spinner. Så tænkte jeg at prøve OGP Silling. Og om jeg kunne få noget på den. Og der har jeg så kroget en rigtig god laks her. Jeg står i Storåen lige nu. Ja, den er fin. I hvert fald 80, det er den da. Så det er bare lige om man får den ind. Ja, det er en flot laks. Simpelthen en smuk laks, det her. God vild. Sådan lidt ved sig ind her, så vi kan få den ind. Hold min stang. Ja. Prøv at se her. Sådan en sillingefisk her.